Nogen vil måske kalde mig den moderne guldgraver. Altså, ved du mig, kvinder går rundt derude med en biologisk klokke, som bare tikker og tikker og tikker. Jeg vælger selv at betragte som mit bidrag til samfundet. Altså, hvis du kunne tjene en gruve af penge på din solus. Sådan en slags velgørenhed. Der er et kæmpe behov derude. Aftalen var, at jeg skulle ekspres levere. Når der var æggeløs. Jeg går lige en tur, ikke? Så er jeg til boks efter lunch. Jeg tror ikke, at chansen er større, om vi skulle kunne gøre det på rigtigt. På rigtigt? For mig handlede det om at levere en vare. Hvad laver vi? Jeg har tænkt på en sak. Barnet behøver en far. Og det er jo du, Lars.